af lidt tricks her omkring de lange liner, som jeg sælger på min shop, Dogwise Shop. Jeg har fået rigtig mange henvendelser omkring linernes længder. Og især 5 meter, fordi den godt kan være svær at gå med, når man skal bevæge sig i et trafikeret miljø, og man behøver at have hunden lidt tættere på sig. Det er der simpelthen bod for. Nu skal I bare se her. Man gør det, at man tager lykken, sætter den ned her imellem knæene, og laver en lille lykke lidt længere inde på linen. Og så begynder man simpelthen at hækle linen til den ønskede længde. Når man så har den ønskede længde, trækker man resten af linen ud gennem lykken, og så har man en kortere line. Så husker man lige, hvordan man stoppede den, sådan så at man kan tage den tilbage igen, så man hurtigt kan få sin 5 meter line tilbage. Det her var den tykke line i Hunter's Green 5 meter. Det kan man selvfølgelig også godt gøre med de 3 meter linerne. Her har vi Taffy i den tynde model. Igen tager jeg mit håndtag her, sætter imellem knæene, laver en lille løkke og begynder at hækle mig til den ønskede længde. Og det er jo også nyttigt, når det er, at jeg ønsker at slippe min hund og skal have et sted at gøre min line. Tak fordi I kiggede med.